Hallo. Og i dag vil vi så video. Ja. Med så vil vi så lave Med mig. Og det er så Kajper. Ja. Vi har Kajper med, fordi at han har så haft sin channel i mange år. Der er ikke selv mange, der ser den. Og så vil vi gerne lige reklamere for ham. Ja. Og så vil vi også lave video med. Ja. Så lad os begynde. I dag er det nemlig fredag. Lad os begynde. Så det er fredag. Med ham var. Ja. Med Kajper. Kajper. Ja. Ja. Så begynder vi. Vi skal Smage på sour creams. Er det ikke rigtigt? Sour cream. Ja. Og vi har bare i sådan en lille plastikpose, fordi jeg havde så mange med. Så ja. Altså, du kan få dig til at starte, Anne. Lad du begynde så. Nej, vi lige starte på den side der. Okay. Om det fuck. Helt af hun er så smagt lidt. Nej. Og han. Smag det. Og det smager så godt. Synes du ikke, William? Jo. Så er det fint, ja. Jeg har smagt en slags af dem her før. De her smager bare sådan lidt mere på noget surt eller sådan. Ja. Det smager godt. Det er min tur. Jam, jam. Så det ser. Jeg tror det helt godt. Nå, men ja. Det smager godt. Ja. Nu skal vi lave noget, der hedder Aktivitetsslejne! Yippie! smadre vores og så skal vi lave flaskehalsen peger på os. Ja. Se, stille lampen. Den flaskehalsen peger på skal for eksempel hoppe på et ben ned ad trapperne. Eller stå på en fod og en arm og gå helt vejen rundt om bordet måske. Ja. Jeg ved ikke, om vi det. Godt. Og så det er meget pinligt, hvis man ikke kan måske. Godt. Men du skal... Men det skal ikke være noget Vi skal først sige spørgsmål. Spørgsmålet af dagen noget er der nogen af jer, der ser X-Factor? Ja. Det skal vi Og hvem hæpper I? Og hvem hæpper I på? Skriv det i kom. Fordi at det er finalen i aften med Lolo og Børn. De vil Esther, Jørgvan, eller Jægvan mener jeg, og I vil så bakke noget med. Ja. I vil så bakke noget. Okay, lad os starte. Men hvad skal ting være, man gør? Hvad skal ting være, man gør? Man skal hoppe på et ben. Nej, man skal gå baglæns ned ad trappen. Okay. Den tætteste familie. Godt, stop. Det var så... Det var sjovt egentlig. Hvad nu? Okay. Hvad skal jeg pege på igen? Det er mig, der stiller spørgsmål. Okay. Man skal... Du må gerne rykke det. Sådan, man skal glide på numsen. Ligesom en hund. Hele vejen rundt om tager på. Nej. Altså sådan her. Du behøver ikke vise det. Nå, sådan der, okay. Okay, lad os se. Kajper. Nå, okay. Begynd. Hvad er det, vi skal gøre? Den flaskehalsen peger på, skal løbe rundt om hele huset, skal hele vejen udenfor. Men det kan ikke være mig. Det har lige været. Det er mig. Okay, hvis du ikke gider, så vil jeg ikke. Nå, det var alt for den gang, og han er kun gæst, Ja. Men
Husk at tjekke hans YouTube-kanal ud. Ja. Kyber Safi. Ja. Og det er uden mellemrum. Og det er K-A... Vi skriver det. B-A-R-S-A-F-I. Og der er ikke mellemrum med. Ja. Ja. Husk at subscribe ham, hvis I kan lide. Og subscribe os. Og der kommer altså også flere subscribe videoer. os. Der kommer måske Ask Me og sådan nogle videoer. Hos ham. Ja. Så... Ja. Hej hej! Vi ses på tirsdag. Bye bye!